Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Lige nu sidder Malle her ved siden af, og jeg stiller Malle 10 spørgsmål, som Malle så skal svare på. Hun aner ikke, hvad spørgsmålene er, og det ved jeg heller ikke selv endnu, for det er noget, jeg finder på inde i mit hoved, og så det kommer bare sådan lige ud af min mund. Så følg med på den her video, og lad os se, hvad Malle svarer. Så, hej Amalie. Du har virkelig sat dit hår flot i dag, skat. Nå, men jeg har nogle spørgsmål til dig, og du aner jo ikke, hvad jeg vil spørge dig om, for det er noget, jeg bare selv lige finder på, som jeg tænker kunne være interessant for vores følgere også. Så jeg tænker, det første spørgsmål er, hvordan er det at være 12 år? Mærkeligt. Mærkeligt? Hvordan mærkeligt? Kan du sådan uddybe det lidt mere, Malle? Fordi at når nogle gange, når vi sådan kommer på ferie, sådan... Der er sådan nogle aktive legepladser, så føler jeg bare nogle gange sådan, jeg er lidt for stor til det. Og også en gang, da vi var på dyreskuddet, altså jeg var på dyreskuddet sammen med Holly, så var der sådan nogle små flyvemaskiner, fordi der var sådan lidt aktive tivoli ting, ikke? Og ja. så købte de, vi måtte prøve to ting, og så valgte Holly den ene, og jeg valgte den anden. Og Holly, hun valgte, at man skulle sætte sådan nogle flyvemaskiner, og jeg var bare den eneste, som var stor. No. Og det var bare mega akavet. Ja. Er der andre ting, hvor du synes, det er svært at være 12 år? Nej. Nej. Det er bare lidt svært og lidt akavet, og man føler, man er blevet lidt for stor til nogle ting. Ja. Okay, Malle, så finder jeg lige på næste spørgsmål. Hvis du skulle vælge et land af alle lande, du gerne vil besøge, hvad skulle det så være for et land? Det har jeg svaret på før. Da vi var engang. Sådan, i Marie-Lyst, så var der så stillet nogle fans og sådan nogle spørgsmål, og så var nogen, der spurgte det. Og hvad svarede du? Jeg tror mig, altså jeg ved godt, det ikke er en land, men det er en by, men den ligger stadig i England. Mig og far, vi svarede, jeg tror det var London, eller sådan noget-agtigt. Ja, men du har jo været i London, men er det dit ønske igen? Ja. Ja. Hvis jeg skulle bo nogle steder. Ja. Ellers var det Storbritannien. Altså, vi taler om at besøge et land. Nå, besøge. Hvad for et land, du helst vil besøge? Bo i. Nå, nu ved vi, du gerne vil bo i London. Er det, fordi storsøster Stine er boet i London? Ja. Hvad er det, du godt kan lide ved London? Det ved jeg ikke. Er det store byen, der? Besøg. Jeg vil godt til Grækenland igen. Det skal du jo også. Vi skal jo med farmor, farfar og faster Sara og onkel Christian og deres børn. Der skal vi faktisk til en græsk ø til efteråret, ikke? Så det kommer du igen, Malle. Et andet spørgsmål. Hvad er dit yndlingsdyr? Papegøje. Er det en papegøje? Jeg troede faktisk, du ville have svaret hund. Nu ser Milla meget trist ud. Ej, hun, hun valgte en papegøje. Ja, men... Jeg har bare et yndlingsdyr, selvom jeg har et kæledyr. Ja, selvfølgelig. Nå, der kommer et spørgsmål mere, Malle. Hvordan er det at skulle op i 6. klasse efter sommerferien? Jeg er faktisk lige ligeglad. Er du ligeglad? Ja, jeg tænker ikke rigtig over det. Nej. Hvad er dit yndlingsfag i skolen? Billedkunst. Ja. Hvad laver man i billedkunst? Det tror jeg, at folk godt ved, men man laver sådan en kreativ ting. Ja. Så hvad er dit yndlingsfag? Det var billedkunst. Hvad er så dit værste fag? Hvad er det sværeste for dig af fagene? Jeg kan ikke lide matematik. Er det rigtigt, Malle? Nej. Passer det eller passer det ikke? Kan du ikke lide matematik, eller? Nej. Nej, okay. Jeg kan ikke lide det. Nej. Hvorfor findes der så en lommeregner? Nå, Malle, en anden ting. Det er ikke sikkert, at du ved det allerede, men jeg tænker, har du sådan en idé om, hvad du godt kunne tænke dig at være, når du bliver voksen? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Er det veterinærsygeplejersk? Ja. Altså på en dyreklinik? Ja. Du kunne ikke tænke dig selv at blive dyrlæge? Nej, okay, så jeg forklarer lige, hvad det er, hvis der er nogen, der ikke ved det. Ja, bare snak lidt højt, Malle, ja. Ja. så hvis man er rigtig sådan en dyrlæge, ja, det ved så ved godt, hvad er, men jeg forklarer også lidt andet. Men sådan, så opererer man og sådan hjælper dyrene, men hvis man er det der andet,
veterinær sygeplejerske. Ja. Så tager man sådan imod dem, og så i stedet for sådan at operere dem, så giver man sådan, ligesom hvis man nu skal bruge en sprøjte eller sådan nogle der ting, man skal bruge, ja, så kan man give dem til dem, som den der dyrlæge. Ja, så Malle er ikke så meget for at operere, men hun vil rigtig gerne være omsorgsfulde dyrene og tage imod dyrene og sådan noget, og skrive ned, hvad for en tid de har. Og jeg tror, det er det, veterinærsygeplejerskerne gør. Så. Jeg er bare blevet. Hvad siger du? Det er bare dig, der har sagt det til mig, så nu tror jeg bare på dig. Ja, men jeg tror også, det hedder sådan, Malle. Men ja, du kunne ikke tænke dig at blive læge ligesom far? Nej. Eller tandplejer ligesom mor? Nej. Eller YouTuber? Nej. Som voksen? Nej? Vil du ikke være YouTuber som voksen, eller når du vil tænke over, du har en kanal, jo? Det er ikke lige noget. Malle vil gerne være med i vores familiekanal, som hun er nu. Men det der med selv lige at bruge tid på det, det gider du ikke lige for tiden. Nej. Nå, så må jeg lige tænke over, hvad jeg så skal stille dig for et spørgsmål. Går man meget op i sit udseende, når man er 12 år, Malle? Ja. Gør man det? På hvilken måde? Man kan ikke lide, når man får bumser, og man kan ikke lide, hvis man ser sådan ikke særlig pæn ud. Nej. Så føler man bare sådan lidt sådan, ja. Okay, det er en svær, jeg kan sagtens selv huske det, Malle. Så, men hvis du skal nævne, nu går vi over til noget helt andet, hvis du skal nævne en yndlingsfilm, det må godt være en, du har set i biografen, det kan også bare være en, du har set herhjemme, hvad er det så for en film? Jeg har eller tv-serie? Altså bare serie? Ja. Jeg kan godt lide en serie, som hedder Alice in Borderland, men du kender den ikke. Alice Eventyrland? Nej. Alice in Borderland. Okay, ej, den kender jeg ikke. Ja. Interesserer man sig for drenge, når man er 12 år, Malle? Begynder man at interessere sig lidt for drenge? Og føler du, at drengene er begyndt sådan at lægge lidt mere mærke til dig? What the fuck? Okay. Det kommer an på, hvilken person man er selv. Ja. Men er du interesseret i drenge nu, eller? Jeg er sådan lidt ligeglad. Okay. Nyt spørgsmål, mor. Hvis du skal vælge en idrætsform. Ja. Svømning, løb, cykling. Svømning. Er det svømning, Malle? Ja, er det? Jeg kan godt lide at bade og svømme. Ja. Jeg kan også lide at cykle, Malle. Det er bare sådan. Ja. Svømning, det tror jeg også, det er nok det, du er mest vild med. Den spørgsmål, du sikkert har fået rigtig tit, Malle. Mm. Hvordan er det at have så mange storsøstre? Mm. Og en lille søster? Hvordan er det at have så mange søskende? Nej, hvordan er det at have så mange søskende? Altså, I don't know, fordi sådan, at altså, de fleste af dem, altså fire af dem, de var der vokset sådan. Så nogle gange så kan jeg besøge dem, eller sådan, de bor jo ikke hjemme, så det er ikke særlig mærkeligt. Det er bare ligesom for mig, sådan, at jeg bare har en lille søster, og de andre, de er også min søskende, men de bor ikke hjemme. Så det kunne lige så godt have været din moster, mener du, eller? Ja, det ser jeg mig. Ja. Hvordan er det så at have en lille søster? Irriterende. Irriterende? Ja. Nå. Er det svært? Ja. Ja. I leger ikke så meget sammen, som da I var små, vel? Fordi der er sket noget med udviklingen, ikke? Ja. Og en gang imellem, så gør I ikke også? Det er sådan lidt. Ja, når hun vil lære TikTok. Når hvad, siger du? Når hun vil lære TikTok, så siger hun, oh my god, kan du ikke lære mig den der dans? Ja, altså, jeg er alligevel glad af hinanden, men I er også meget forskellige piger, ikke? Og man kan også sige, at I er hver sine venner, kan man ikke sige sådan, Malle? Det er ikke, fordi jeg er fælles veninder. Nej. Du har jo en del for din klasse, ikke? Og Sofia har en del for sin klasse. Så er der selvfølgelig Holly, men det er også fordi, at hun er en del af vores familie, ikke? Ja. Men kommer jeg altså lige over og sidder ved dig. Så er der nok også nogen, der kunne være interesseret i at vide, om du går med makeup. Nej. Nej? Ikke rigtigt. Nej.
Altså, jeg har sådan en veninde, ikke? Mm. Det er cirka ikke noget dårligt om hende. Nej. Det er fordi, at vi ville gøre det. Det er fordi, jeg har alle mulige ting i min taske. Fordi en gang, så var jeg så gav Stine og sådan noget make-up, hun ikke gad at have med. Så har jeg puttet det ned i min pengetaske. Det var noget givet til mig, og så viste jeg det til min veninde. Og så nu vil hun virkelig gerne have den samme lipgloss, som jeg har, men den fik jeg der i. Den der. Åh ja. Ej, jeg har også. Og den har vi prøvet at have på i skolen. Ja. Det er sådan det eneste, og så. Ja, det var det eneste. Ja, en gennemsigtig lipgloss, er det ikke det eneste, du har gået med, tror jeg? Jo. Så jeg har også fået noget rigtig, rigtig lækkert sminke fra Stina. Nogle gange, når hun kører noget nyt, så får vi noget af hendes gamle makeup, og det er rigtig fedt. Ikke, Malle? Hvordan er det at have en mor, der er YouTuber? Lidt nogle gange irriterende, men når jeg sådan siger til hende, at jeg ikke har lyst til at blive optaget, så respekterer hun det. Men hun optager stadig andre, men bare ikke mig. Det er nemlig rigtigt. Jeg respekterer mig, når jeg siger, at jeg gider ikke i dag. Fordi så har jeg også mit hyggehjørne, hvor jeg bare optager mig selv. Fordi børnene bliver større. Hvis ikke de har lyst til at være med, skal de selvfølgelig ikke være med. Og vil de være med, og det er jo fint. Og i øvrigt er der kommet en video inde på hyggehjørnet, hvor der faktisk er blevet stillet nogle spørgsmål, som jeg svarer på inde på hyggehjørnet. Den video er op, så den kan I også se, hvis I skulle have lyst. Sidste spørgsmål til Malle. Nej, jeg synes, det er sjovt. Hvordan er det? Ja, Malle vil gerne have, at jeg bliver ved at stille spørgsmål. Så må vi gøre det her lidt tiere, Malle. Hvordan er det at have tre hunde, og er man ikke bange for nogle gange at gøre forskel? Nej. Nej. Fordi sådan, de er alle sammen forskellige. Ja. Og sådan, Karla, hun kan godt blive jaloux. Men hun ved godt, at jeg stadig kan lide hende. Men altså, når de har lyst sådan, at være sådan, at blive kælet og sådan, og lege med mig og sådan nogle ting, så går de jo bare hen. Og så hvis sådan, så hvis de også, hvis de andre nu havde lyst, mm-hmm, så kan de også bare komme hen. Det er nøjagtigt. Men jeg synes ikke, det er noget problem med tre hunde. Hun synes, at hun kan sagtens give kærlighed til alle tre. Faktisk kan Malle sove med alle tre hunde i nat. Og hvordan gik det, Malle? Det gik faktisk godt. Ja. Det er hyggeligt med mange hunde og papegøje og fugle og hvad vi har. Ja, vi skal snart have skiftet bur. Ja, det skal vi, og det gør jeg i dag. Det har jeg lovet Malle. Tak fordi I så med på den her video. Hej, hej. Husk at abonnere. Tryk på klokken, så får I en besked, hver gang vi laver en video til jer.